Hej Gerda, se du ringer efter mig? Ja, jamen der har været nogen herinde, der har syvende ben. Jeg er simpelthen så nervøs. Ja. Nej, det skal du ikke være. Jamen, det var da rigtig ubehageligt. Og de har gemt sig bag derovre i stolen. Bag stolen har de gemt sig. Skal jeg lige gå over og kigge efter? Ja, må du da meget gerne. Ja. Gerda, der er ikke nogen. Der er ikke, nej, de er her ikke. Skal jeg rykke stolen Ja, meget over gerne. måske på væggen? Ja, så kan jeg i hvert fald se, at der ikke er nogen. Ja. Men Gerda, tænk på dine ben, de ser så meget røde ud, og de ser tørre ud. Skal jeg ikke prøve at smøre den ind? Det er da klart, efter jeg har fået alt det syre på. Ja, men det må lide på det. Ja, det vil jeg gerne prøve. Så smører den lige ind her. Ja. Godt og grundigt. Ja, det er alligevel. Det hjælper. Det er lidt bedre. Ja, det hjælper. Vil du over i sengen ligge igen? Nej, det har jeg ikke lyst til. Nej. Jeg vil gerne have siddet her, så jeg kan, Okay, men kan få overblik. Jeg ved ikke, om de kommer igen. Nej, men ved du hvad, vi kan også, hvis det er, lige slå lænestolen lidt tilbage, ikke? Lidt ned, så du kan komme ned og ligge. Og så men kan ikke meget, ikke meget. Nej, bare lidt, og så kan jeg lige komme med dit tæppe, og så lægge det på dig, ikke? Jo. Skal vi sige det? Ja. Godt, og hvis der er et eller andet, så ringer du efter mig igen, Ja. ikke? Okay. Det er godt, gerne. Ja.